apocalypse. Hallo så venner, og velkommen tilbage til kanalen. Det er Tatsen 1400 her, og jeg er i gang med noget Happy Wheels. Skal vi bare komme i gang? Jeg ved nok, I har nok set det rundt omkring. Jeg tror, jeg prøver at tage sådan en som Speed Bridge. Prøv at se her. Vi skal lige huske i gang. Så er der en der. Jeg tror, vi prøver igen. Sådan der. Kom så. Min lille ven, vi skal i skole. Eller hvad nu skal. Nej. Ja, jeg kan stadig godt køre. Jeg har et ben nu. Jeg kan stadig godt køre. Nej. Prøv bare igen. Sådan der. Wow. Ja. Så. Sådan der. Vi kommer over. Ja. Far på. Kom nu. Du er mistet din cykel hjem. Det går ikke. Det skal gå. Ja. Kom, jeg har ondt i armen. Det går fint. Au. Vi tager den lige igen. Det skal lykkes. Vi skal afsted. Ses. Du kører bare. Nå ja, altså min... Ej. Vi kommer ikke nogen vej der med den der. Vi prøver lige igen. Hvordan? Og så give en gas. Hvorfor kører det lige blive langsomt? Nej. Vi prøver lige en ny bane. Dimensions, Pyramid of God, Pyramid of God. Sådan der, ja, vi prøver bare. Ej, kunne jeg ikke, eller hvad? Ej. Så er det tilbage med en rød, desværre lige ud af fullscreen her. Bum, sådan der. Play. Hvad har vi ellers? Helicopter Rampage. Det lyder spændende. Hold space to start. Okay. Shoot. Headshot. I've got. Shoot. Nej, game over. Hvad sker der? Victory alligevel. Okay, fair nok. Ah, det var noget okay. Akkord, men nu okay. Hvad har vi ellers? North Pole Rush. Hvorfor ikke? Jeg ved godt, det er ikke jul endnu, men nu var det sygt, det der. Ha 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 ha!
det klasse, den her mand. Ah, damn, vi prøver lige igen. Det skal lykkes, lille. Ja. Se, vi kan flyve. Ja, det, vi klarer den, ja. Vi klarer den. Wow. Oh, han troede, det er der nu, tror jeg. Hvordan? Ja. Der er ikke mere jingle i mig nu. Åh, ja. Ej, vi skal altså have de julegaver afsted, sådan det siger jeg bare. Vi prøver igen. Sige, ja, nu kan jeg citere Reb og Shave. Jamen, julemanden hang sig selv, nissen, de siger farvel. Ikke? Fra julemandens selvmordsbrev. Ultimate payback. Okay. Det er noget med en græsdomsmaskine. Oh god! Skal jeg huske at tjekke det? Vi prøver lige igen. Altid. Sådan der. Du dræbte min dreng, jeg skal efter dig. Jeg kommer efter dig. Var det payback time? Okay. Oh, hvad er det? Haunted Mansion, ja, det er bøjden. Det skulle jeg så ikke, det der. Please play with me, I only want to be a friend. Ja, det må du nok sige. Jeg har fornemmelsen, at jeg ganske skal hoppe over ham, skal jeg ikke det? Jeg skal. Nej! Du kilder mig! Det er min! Nej! Kom så! Hop! Ej, jeg mistede min Segway! Ej! Nasty. Ja, det var nok også lidt nasty, det her. Overlever det indtil videre, det er godt og fint nok. Yikes, man, der var tæt på. Nej. Det skal jeg huske. Den tager vi lige igen. Den tager vi igen. Sådan det bare. Ja. Har jeg godt set dig. Nej, jeg kan ikke komme op. Forfra.
vi skal huske. Her går det fint, her går det fint. Her går der også nogenlunde fint. Der er noget med der er... Ah! Ahaha. Vi kan stadig køre, vi kan stadig køre. Vi kan stadig køre. Ja, ja, ja. Vi lever endnu. Kom, jeg ikke har nogen ben. Vi lever. Jeg kommer ind i huset nu. Hvor er dig? Victory! Sådan der. Og med det, jamen, så vil jeg sige, så vil jeg slutte af her for den her gang med Happy Wheels. Jeg håber, I nød det lige så godt, som jeg gjorde. Og hvis I gerne vil se mere Happy Wheels eller andre skøre ting af den slags, så må jeg gerne skrive det ned i kommentarfeltet nedunder. Og I må også gerne like videoen, hvis I synes, det var morsomt eller sjovt eller blodig, voldelig, whatever. Og hvis I vil abonnere på kanalen, så gør I det. Og så tryk på notifikationsknappen, så er I sikre på, når I får at vide, hvornår der kommer en ny video på kanalen. Og med det vil jeg sige, vi ses i næste video, vi ses derude, vi ses i fremtiden, det bliver fedt. Zombie apocalypse.